Sådan her gør du. Du har 2 mønter her, okay? Den ene har du her. Og så gør du bare sådan her. Igen her. Altså sådan her. Og til sidst, så gør du sådan her. Begge mønterne, dem gør du sådan her med. Men det skal være sådan her, sådan så det lander et sted, hvor man ikke kan se. Men det skal lande et blødt sted, mens du lader den falde. Et blødt sted, sådan så man kan se. Fordi hvis du gør sådan, så kan man jo høre det. Du skal gøre sådan her.